Hvad sker der for dig, Søren? Nej, jeg sagde ikke noget. Jamen det er jo sådan set næste cykelrute, vi har kørt i dag. Ja, det vi har lige kørt her i dag. Ja, hvor vi kommer fra, men jeg tænkte på de der ude. Jamen der kører vi tit. Der er nok nogle veje. Ja, det gør vi tit. Det er i hvert fald en lang måned, det er især når det er klubaften, så holder vi os lidt ude i de områder. Men i dag, der har vi været her. Men så er der ikke. Der kommer vi derfra. Det er nogle vilde bakker derfra. Du er ikke på marken, er ikke syg i dag. Og nu kommer vi hjem i arbejde, altså tirsdag, torsdag, og bilen vokser. Med køerne fri. Det er fast. 3.000, der er ikke så meget.